Så, vi sender live til YouTube. Så zoomer vi ind på den udskæring. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke får et flag. Nu skal du forstå, ja. Nå ja, det er rigtigt. Det så jeg, hvordan det gik sidste gang, Jeg skal have den her med jo. Det var meningen. Nej, jeg skal med. Er det dig nu, John? Ja, jeg skal godt komme. Jeg får aldrig sådan nogle billeder. Jo, lige om lidt, så er det dig. Men jeg kan ikke låne det. Jeg får aldrig sådan nogle billeder. Du skal også ryge på nettet. John. Nej, jeg skal ikke på nettet. Hvad skal jeg holde den eller? Jeg kan også lige tage et billede af den her. Den kommer her. Nej, så tror jeg, vi gør det uden buket. Det er ikke for meget. Det er jo ligesom gamle dage anstandsdamer. Ja. Svinehyrden. Ja, det var sødt. Ja. Morning. Lige under. Og så skal du stå sådan her, Morten, Ja, jeg sådan her. skulle sige det. Morten, sådan. Ja da, det kunne være sødt. Støt dig lige til hende. Ja, hvor sødt. Det var så fint. Vi bliver glade for den med.